Okay, i dag der spiller vi Survive the Killer. Survive the Killer time. Okay, og hvis der ikke er nogen, der ved det, så skal jeg escape fra en, der kommer og gerne vil prøve at dræbe mig. Så det er jo betryggende. Okay, så det er jo bare at finde et så gemme sig. Okay, man kan gemme sig i et skab, men man kan se mig i skabet, ikke? Okay, nu prøver vi bare lige at stå her, okay? Nej. Skærmen begynder at ryste, det betyder, at han er tæt på. Og han gik igen. Han gad ikke at være her. Det gider han godt. Okay, han dræber mange. Kom nu. Hvorfor sidder de bare på hovedet? Okay. Det er fordi jeg sidder med sådan tic-tac. Sådan ser jeg ikke for dårlig ånden. Jeg sidder og gamer. Okay. Hvorfor kan man ikke få nogen ud? Sådan der. Bum. Så behøver jeg ikke at lide af min dårlige ånde mere. Fuck. Okay. Nej. Dårligt. Det er et dårligt sted at stå lige der. Okay, lad os bevæge os ud. Hvad fuck? Fuck, jeg så kælderen. Nej, jeg så ham. Oh my fucking god, bro. Det er actually nøjeren. Spil det. Er der nogen, der... Kommer der dernede fra? Nej. Han er lige dernede. Så du ham? Så I ham? Hvor tæt han var på at dræbe mig. Det er et dårligt sted, jeg er lige her. Okay. Ind i skabet. Kom nu. Luk nu. Okay. Altså. Når der også kommer det der julemusik sådan tæt på. Nej. Nej! Jeg er død. En eller anden, hjælp mig. Nej. Ja. Kom nu. Hjælp mig. Nej, okay. Jeg er helt død. Der er så help me. Jeg skal lede efter en, der kan heal mig. Hey. Ja. Heal mig. Okay. Kom nu. En eller anden, der kan heal mig. Ja. Ikke igen. Nej, okay, nu er jeg helt død. Jo. Men exit åbner om 10 sekunder, men der er ikke levende mere. Nej. Oh my fucking god. Hvordan åbner man lige de her tic-tac-toe, altså? Der er bare noget, der så stille. Okay. Ja. Skal vi ind og sidde ved campfiret? Ja, beklager jeg.
Beklager. Jeg ved godt, jeg bryder alle lovene med at stå i et campfire, men det gør jeg. Det var bare good game, good game. Det ville have været et good game, hvis ikke det var dig, der var. Hey. Jeg har ikke helt min rigtige kniv på. Classic background. Tak. Okay. Fedt. Okay. Okay. Hey, dig der. Good game. Yeah, good game. Good game. Jeg skal bare rende rundt, når det er mig, der morder. Nej, jeg tror synes det bliver mig nu. Den startede på mig. Den startede på mig. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det var et eller andet, der sagde til mig, at når den starter på mig, så bliver det mig. Hvorfor er du så cute? Så jeg lige, hvor cute den var. Okay. Fuck. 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 Okay. Okay. Det er smart at rende rundt heroppe. Så længe man ikke falder ned. Okay. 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 Hej. Okay, jeg joiner dig, okay. Exit er lige der. Altså, hvis jeg lige kravler lidt tættere på. Lige der er exit. Og det kommer til at lyse. Nå, det er tiden er inde til at exitte. Så vi lægger bare lige her. Selvfølgelig ikke hele turen. 4 minutter, hvor man bare ligger. Det kan man sgu da ikke. Okay. Jeg føler, at han her. Jeg føler, det er meget uopdragende af mig bare at kigge væk fra min skærm. Og jeg kan ikke komme... Okay, the killer. Jeg troede lige, der stod, the killer is here. Nej. Jeg synes lige, min skærm rystede lidt. Men... Ja, fuck, jeg tror lige, det var ham, der var ved kælder. Bro. Læg dig ned. Dræb ham dernede. Aha. Nej, der var en død. Der er et crewmate død. Fedt egentlig. Okay, men jeg kan jo bare... Altså, jeg kan jo ikke bare sidde herinde og grind hele tiden, vel? Men jeg kan jo heller ikke bare gå derned og dø, vel? Nej. Er han væk? Nej, det er ham der. Nej, han kan ikke komme op i træet, vel? Det kan han ikke, vel? Det håber jeg ikke, han kan. Og hvis han kan, så er vi jo cooked, altså. Nej, han kan ikke komme op i træet. Hey, dig der. Du kan ikke hoppe derover. Oh my god. Hvorfor kan hvorfor kan han egentlig hoppe derover? Men jeg kan heller ikke. Når morderen er lige der, så kan jeg heller... Nej. Exit åbner om nogle sekunder, okay? Det er seriøst. Okay, nøjeren.
Et på min vagt. Okay. Læg dig ned, læg dig ned. Hvorfor skal det altid lige ind til dig, der er? Åh nej. Han kommer. Jeg tror, han... Seriøst. Det er spil, ikke? Måske det dårligste at filme på YouTube. Bare stå bare stille. Okay, jeg kan godt falde ud over det her. Okay, exit åbner om 10. Nej, du kan ikke stå og stalk dernede. Det kan du fucking ikke. Nej. Fuck af. Ja, vi er exited. Kom nu. Come on. Fuck, det var godt, det der. Samme som i min sidste video. Please, YouTube, lad være at bande mig. Jeg skal fejres med 2 spunk. Jeg sagde... Hvor jeg sidder ned. Hej med dig. Okay. That's my point. Ja, nej. Okay. Happy Neighborhood, den er også fin. Bro, jeg får actually brug for noget energi. Okay. Så det bare være mig. Men det blev jo mig. Hun er sgu da heller ikke så nøjeren. Også fra den der lille fe. Og det der dødninghoved. Og... Okay. Må jeg ændre mit ord til at sige, at hun er røvnøjeren, altså. Jeg skal sgu da ikke have hende som kæreste. Hvis man overhovedet har lyst til at få en kæreste. Ej, okay. Jeg håber, hun spawner. Jeg spawner hun ikke lige der. Når for killeren er spawnet. Killeren er spawnet, men hun er her ikke. Okay. Oh my god, hvorfor tror jeg altid, det er ham, der er killeren? Han har bare noget rødt lys. Nej, fuck, jeg død, kom. Kom nu, heal mig. En eller anden, kom og heal mig. Yeah. Ja, bro, jeg blev healet. Okay, bro, er det inde i labyrinten? Nej, jeg tror sgu det er inde i labyrinten. Nej, fuck, den er i den anden ende. Nej, er den her? Nej, jeg tror den er i den anden ende. Nej, den er her. Tak. Okay, bum. Så var lige de coins. Og så lige herind. 5. Vi fik 5 coins for at heale en person, eller hvad? Men hvor var der en person, jeg healede? Nogle gange så giver det her spil bare ikke nogen mening. Jeg fik en gem. Plus 1 gems. Det kan man sgu da ikke sige. Kan man? Det kan man da ikke. En motor. Og jeg får coins, hver gang jeg samler motor op. Er det solbriller? Jeg kunne godt bruge et par solbriller lige nu. Nej, det var et ur. Benzintank. Fed ting, man finder. Den der. Et bildæk. Samler jeg den op? Ja, okay, godt. Fedt, at jeg bare lige har fundet bildække midt om natten i en morderskov.
Nu stoppede jeg ved Happy Music. Og det begyndte igen. Okay, nu gør de det også bare mere uhyggeligt, end det ægte er. Hey, gruppechat. Kan vi ikke lige sådan slappe lidt af og lade være med at sådan dræbe hinanden? Hvorfor er den her nøjeren musik lige her? Fuck. Oh my god. Hvorfor var det nøjeren af? Hvorfor var det det? Nej, fuck, jeg døde. Kom, heal mig. Ja. Kom nu. Nej, fuck, hvorfor? Nej, jeg døde helt. Nej, nu skal jeg vente 1 minut. Okay, jeg kommer bare tilbage, når tiden er gået. Jeg sætter mig lige over ved campfiret. Boom. 3, 2, 1. Bum, så er vi simpelthen tilbage igen, og nu skal vi vælge et map. Lad os sige, hvad skal vi vælge? Willow Marsh, et like. Night School, subscribe, Classic Fairground. Gør alting. Det blev Classic Fairground. Det betyder, at I skal gøre alting. Fuck. Okay. Det blev Willow Marsh. Det vil sige, at I skal like. Okay. Jeg havde lidt ønsket. Ja, og så den sidste, det vil så være, at I skal dele den. Hvis det bliver mig, så skal jeg... Okay. Når det bliver mig, ikke, så skal I subscribe. Okay. Hvis jeg vinder den her runde, ikke, så skal I like og subscribe. Når hvis jeg vinder den her runde, ikke, så skal I dele den her video med nogen, okay? Bare med en eller anden. Om det bliver jeres bedstemor. Det er heller ikke meningen, eller det skal måske også, det ville være fedt, hvis de gad at se den, ikke? Oh my god, jeg vil faktisk gerne stå op på det her tag. No, min spunk vingummi er færdig. Jeg er færdig. Så godt, jeg har min tic-tac-toe. Tic-tac. Hvorfor kan jeg egentlig altid få tic-tac-toe? Nej. Du kommer her, tic-tac. Jeg sagde faktisk rigtigt fedt. Okay, det var killer. Jeg var stok. Penge. Bro, jeg var stok. En eller anden kommer og hjælper mig. Nej, nu er jeg helt død. Min hånd. Holy fuck. Okay. Ja, nu tror jeg. Nu har vi taget et par runder. Jeg har escapet en gang. Hvor mange gange har jeg lige escapet? Det ved jeg ikke helt. Hvis jeg escapet en gang, så får den her video sikkert kun et like. Nå.
Men for at den her video ikke skal være alt for lang, så lige den her op. Så kan jeg også lige se, hvor lang tid den her video har taget mig at optage. 23 minutter, står det der. Nej, jeg skal ikke have nogen request, eller hvad fanden det hedder. Nej. Nå, men tak fordi I gad at se med på den her video egentlig. Hvis der er overhovedet nogen, der har set den her video. Der er sikkert ikke nogen, der gider at se den her video, fordi jeg ikke er særlig stor YouTuber. Men håber stadig, at I har liket og subscribet. Selvom det har I jo ikke, hvis ikke I har set den her video. Nå, men lad det være lige meget. Vi ses.